Den nominerede boligafdeling Røde Kro ligger centralt på Amager, blot 5 minutters gang fra Lergravsparken metrostation og endnu tættere på Amagerbrogades pulserende butiksliv. Der er grønne områder lige om hjørnet, og hvis drømmen er en badetur, ligger Amager Strand kun 1 kilometer væk. Da boligafdelingen blev bygget i 1962, var det en meget moderne beboelsesejendom. I dag, mere end 50 år efter, er bebyggelsen knap så tidsvarende, men det har afdelingsbestyrelsen besluttet at gøre noget ved. Herude har vi i vores bestyrelse for nogle år siden besluttet, at selvom vi bor i almennyttige boliger, så vil vi have nogle attraktive og tidsvarende boliger. Så vi satte os ned og snakkede om, hvad skal der til for, at folk vil bo her og er glade for at bo her. For at opfylde vores vision, så fik vi jo lavet nye badeværelser, vi får lavet nyt tag, vi får lavet en ny grøn gård sammen med de omkringliggende ejendomme, vi får solceller på taget, og så som rosinen, kan man sige, kom sammen. Et af de nye badeværelser, som er blevet fuldstændig renoveret, alt er revet ned fra top til tå. Det er det nye ophængte toilet. Her har vi nedsænket lofter, indbygget rør i 2 installationsvægge. Sådan lidt, hvad passede bedst, og energibesparende også i forhold til brusehovedet. Der er kommet nye fliser, og man har kunnet kombinere forskellige nuancer af væggen og forskellige nuancer af gulvet. Vi er jo flere ejendomme, der i princippet har en fælles gård. Det fællesskab, det vil vi styrke ved at lave en stor sammenhængende grøn gård. Det skal væk. Der er en låge, som skal fjernes, og hegnet skal fjernes, så der er fri passage. Fliserne skal væk, og vi skal have noget mere grønt ind. Så vil vi rykke vores boldbane lidt, som er herover. Vi vil gerne have et større sammenhængende grønt område med grillpladser og borde og bænke og plads til at hygge. Vi har den her meget store skorsten, som hører til vores gamle fjernvarmeanlæg. Det skal vi have fjernet. Nu er vi bare så heldige, at vi har fået midler fra Grønne Gårde, og den ryger med i projektet. Vi har pludselig 500.000, som vi kan anvende til noget andet, og det er vi rigtig, rigtig glade for. Vi har jo fladt tag her, og det har betydet, at vi var nødt til at skulle skifte vores tag. Og i den forbindelse, så vælger vi så også at kigge på en løsning med at have solceller på taget. Den strøm, der kommer, den vil dække driften på ejendommen. Det vil sige opgange, kældre, vaskerier, vores vaskeri, som så bliver omkostningsfrit. Da vi fik nyt vaskeri, så valgte vi en elektronisk løsning. Og det er bare rigtig skønt, fordi før i tiden så rendte man frem og tilbage mellem lejlighed og kælder. Nu kan jeg sidde heroppe og følge hver eneste maskine og se, hvornår er vasketuren færdig, hvornår kan jeg gå ned og putte mit vasketøj i. Det var virkelig miserabelt før. Gulvet var grimt og nusset, og det var rigtig gammelt og slidt. Jeg har fået lagt nyt gulv, vi har fået malet. Vi har fået sat de her tørrerum op. Det var et kæmpe ønske fra beboerne at have et sted at hænge tøj op og tørre. Kompensarrangementet, det er et møde mellem beboerne. Det er et arrangement, hvor man kommer tættere på hinanden og på kultur tværs. Og prøver ligesom at lære hinanden bedre at kende. Tina står jeg for selv med. Og jeg skal skaffe de søde sager, ikke? Der skal pyntes lidt op med balloner. Lidt overraskelser også. Det skal der også være. Det er en overraskelse, som alle vi kunne være rigtig glade for, ikke? Og det er noget, måske folk vil ønske igen og igen, hvis det skulle være til næste gang, ikke? Og det håber vi også, det bliver. Hvis vi vinder, så vil vi bruge nogle af pengene på at lave et værkstedsrum. Købe værktøj. Vi vil bruge nogle penge på at købe vaskemaskine og maling og nogle andre ting til vores festlokale. Og så vil vi lave et julekom sammen med gløgg og æbleskiver.